det du snakker om, det ligger i forlængelse af det her, om her den britiske BBC-dokumentarist, om her Trudeau, som jo også kan have en hyggelig aften med, med nynazister. Det er sådan en familiefest. Der er ikke noget galt med individer. Det er de grupper, og det er de, det er de memer, der er iboende i gruppen, der er problemet. Ja, men gruppepsykolog er også et helt kapitel for sig selv. Altså, det fortæller simpelthen de her gruppepsykologiske teorier, hvordan at når vi er i de her grupperinger, at vi faktisk næsten opnår en tilstand af psykose, og kan finde på at gøre ting, som vi aldrig nogensinde ellers ville have gjort, havde vi været separeret fra det her group thing. Det går simpelthen ind og påvirker os i de underliggende mekanismer, der er indbygget i vores, i vores hjerne. Altså, vi synker simpelthen på... Vi synker, præcis. På grund af hvad den loyalitet og genkendelse, der ligger i... Ja, især genkendelsen, ikke? Altså, fordi den går så langt tilbage, jo. Altså, man kan jo postulere i hvert fald, at det går lige så langt tilbage, som vi har haft grupperinger og samfund. Men altså, det er jo en... Hvad hedder det? Det er jo en rest af en adfærd, der er vigtig. Ja, ja. Altså, det er jo en rest af en dominansadfærd. Fordi som Herd, jamen der skal du agere ligesom resten af gruppen, ja, ja, for at have den her sociale konsistens. Men også spørgsmål om overlevelse, ligesom du ser fiskestimer, ikke? Lige nok. Så du er nødt til at være konform. Ja. Og så må du bare håbe på, at den her dominant konkurrence ting, hvor alfaen kommer op og styrer, at den rent faktisk fungerer både på det er volds- og dominansorienteret, men også på det sociale sammenhæng. Mm. Det, der så bare er tragisk, det er, at den her voldsspiral, at den... Når først du går ned den ene vej, så er det ekstremt svært at komme over på den anden. Altså, der er ikke ret mange chimpansegrupper, som lige pludselig spontant begynder at udvikle sig i retning af bonobobor. Det gør de ikke. Og det er simpelthen fordi, at de har fra starten af valgt en meget volds- og dominansorienteret adfærd. Og det er lidt det samme, vi har gjort som menneskehed. Ja. Så spørgsmålet er, hvordan kan vi komme væk fra den? Og jeg har ikke nogen endegyldig løsning, men at indse, at det er volds- og dominansstyret det hele, det tror jeg er det første skridt. Men det virker bare som om, at folk bliver ved med at falde i grøften med den der... Altså, de forstår simpelthen bare ikke det kategoriske imperativ. De forstår simpelthen ikke, at der er ingen undtagelse for den lov. Altså, der er ikke nogen undtagelse for ikke-vold. Men det er jo ikke så underligt, fordi for det første er rationaliteten og fornuften kun en del af os. Hvis det er sådan, at det er ligesom på en eller anden måde genetisk hardwired ind i os, hvilket man godt kunne forestille sig, altså hvis du siger, at det er en forlængelse af overlevelsessystemet, og det har tjent den der meget funktionelle mekanisme, så har vi samtidig, så lever vi i et samfund, hvor vi nærmest hele livet... I hele læringsprocessen bliver institutionaliseret og trænet i at tænke i gruppemønstre og indrette os under normen. Vel sagtens, fordi hvis ikke vi får den træning, jamen så er vi smart nok til at kunne regne ting ud og så gå vores egne veje. Men altså, så vi har både genetisk hardwiring og altså, social engineering at overvinde. Jeg tror måske bare, at i dag ser vi bare, at det her social engineering er blevet mere struktureret, det er blevet mere formelt, og det er kommet i rammer med den her institutionalisering. Mm. Den har altid eksisteret, og det her monkey syndrome, det har altid været der, og det tror jeg går lige så langt tilbage, som det var der også, før vi blev civilisation. Jo, og det bare, i forhold til institutionalisering, jeg har det er min kæphest, jeg fokuserer rigtig meget på den, at vi har med ligesom vuggestue, børnehave, folkeskole, ja, gymnasier og sådan. Jamen, den er meget struktureret. Og det, der er flere elementer af det, og det er bestemt ikke det eneste, der har eroderet, kan man sige, familieforholdene eller familiestrukturen meget kraftigt væk på nuværende tidspunkt. Men jeg ser stadig det der kæmpe store skille i forhold til altså, ja, public schooling, altså mandatory public schooling. Mm. Mm. Men også hvor man bliver inddelt i klasser, kunstige årgange. Ja, ja, præcis, som batches. Ja, og det er sådan, det er et radikalt skille fra tidligere, fordi i landsbysamfundet og bysamfundet, ikke, det der med, at du har en gruppe af unger, du er en del af en bande osv., og det kan godt være, at der er kønsadskilt, det er en eller anden tredje, men du har en
stort udsving af alder. Du har yngre venner, du har ældre venner, ikke? Du har nogle, du hele tiden lærer af, du bemærker nogle mønstre, ikke? Og så laver variationer på dem selv, og så er der nogle yngre end dig, som lærer af dig. Det sker selvfølgelig også i skolerne, men det er blevet så stærkt forvrænget af den her kunstige... Vi ser næsten civilisering af overgangen, ikke? Ja. Og kunne man twiste den, jamen, altså, så tror jeg også, du vil få twistet mange af de andre sådan mere fastlagte social engineering. Det vil du også. Det vil du helt klart. Det vil du helt klart. Det er også, det er usundt, det kan vi jo se. Og også fordi, at vi automatisk går ud fra, fordi at du er lidt inde på det, at vi er lige gamle, så er vi også på samme mentale kapacitetsniveau. Og der kan vi jo se, for eksempel bare for at lave en generalisering, men der er en tendens om korrelation i hvert fald, at piger er bedre til de boglige fag, sådan cirka de et år til halvandet, til to år foran drenge, til jævnaldrende drenge. Ja. Men det er bare at gøre op med det, men altså 1984 er jo en realitet på mange punkter. Vi har det her dobbeltspeak og næsten... tankekriminalitet er der jo også næsten, ikke? Altså. Jo, men det er bare, det der er sjovt, nu siger 1984, det er, at det er blevet realiseret på en måde, som ikke engang Huxley selv kunne forestille. Nej. Altså, det er blevet realiseret på en måde, der er blevet kafkask. Ja. Ja, det er blevet... Altså, det er bizarrt. Overvågning er blevet crowdsourcet. Men du behøver ikke engang alle de her mærkelige våben og soldater og medicamenter. Men medicamenterne er der jo. Jo, men du behøver dem ikke, at de er ikke sådan... blatantly in your face, som for eksempel i Equilibrium. Nej. Altså, det er ikke sådan noget, du skal tage dit shot, så du ikke føler noget. Altså, det er jo ikke der, vi er. Vi er der, at netop, som jeg siger, det virker kafkask. Du bliver langsomt kogt i den her gryde. Ja, du mærker det. Med at du får at vide, at sex i fjernsynet er fy. Ja. Det der med, at folk stikker ting ind i hinanden og kysser hinanden og er nøgne. Puha, det er forkert. Men små, sultne Biafra-børn, eller afrikanske lejesoldater, som mejer hinanden ned, eller mennesker, som... Har fået blæst hovedet af en bombe eller sådan noget. Ja, det er okay. Ja. Det er nyheder. Ja. Og du må ikke sige fuck, men du må gerne sige, at de sorte er mindre intelligente end de hvide. Altså, det er rigtigt. Så sidder man i den her absurde forvrængning. Man sidder med sådan en, okay, er der noget galt med mig? Ja, præcis. Og så længe, altså jeg bruger hele tiden Golden Child. Ja. Menneskeheden er som The Golden Child. Den eneste måde, du kan stoppe dem fra at transcendere, det er ved at omgive dem med ondskab på alle sider, hele tiden. Og korrumpere dem, og korrumpere dem, og korrumpere dem. Og så kalde ondskaben for det gode, så hvis du får den her retfærdighed, eller det er for gruppens bedste. Ikke? Vi også, vores civilisation har ligesom udmyndtet sig ud af, at man kan lave offelser, for gruppens bedste, og vi kan jo se, hvad der sker, når et samfund, det tager gruppens bedste som første prioritet, hvad der så sker. Og måske, at vi skal vende den om, men folk kigger på en, som om man er tosset, når man så siger, måske vi skulle gå ud fra, hvad der var individets bedste, og der kommer vi igen tilbage til det her med behov. Og der tror jeg, at jeg ved ikke, om jeg vil sige, at jeg har fundet det vise sten, men en af de ting, som frustrerer mig ved alle de mennesker, som man kalder oplyst, det er, at de siger alle de rigtige ting, men de siger det ikke på en måde, som folk kan forstå. Ja. Så når jeg står og siger The Golden Child, det er bang, det er men folk kan fatte. Hvis de har set filmen. Ja, og de har connectet med filmen. Men det er den fælles mytologi. Men hvis folk sidder og snakker om kognitiv dissonans og gameteori, så har du tabt dem. Ja, yes, det har du. Fuldstændig. Ja. Så hvis du sidder og begynder at snakke Noam Chomsky, og ud i sådan noget, så sidder folk bare og siger, hvad siger han? Ja. Med mindre. Der nu er mennesker, som enten som snakker det her kognitiv dissonans, akademikers sprog, som snakker med direkte sammen i samtale med folk, som godt kan tage lidt mere med ned på jorden i en dialog eller trialog. Aha, så får du det bedst for alt verden. Men det er fordi, at i en dialog eller en trialog, der er netop det der med, at det handler om kommunikation med det enkelte menneske. Det handler ikke om at blålys blænde hinanden, eller stå og sælge noget. Det handler ikke om retorik. Det handler om empati, indlevelse og en fælles forståelse og en fælles konstruktiv dynamik.